Mads Gabel, velkommen tilbage i truppen. Jo, mange tak skal du have, Michael Rungsted Larsen. Det var en fornøjelse. Det virker næsten fornemt i øjeblikket, eller hvad? 2-1, Kæmpernes Arena, tredje plads, Mads Gabel, lige nu er her. Ja, nu har jeg spillet første division i så mange år, så der er fandme ikke noget, der er fornemt i den her række her. Vi har bare virkelig alt spiller for os lige nu. De sidste 4 kampe har vi vundet. Og vi scorer nu på vores chancer. Alle de chancer, vi ikke scorede på i efteråret og starten af foråret, dem hakker vi bare i kassen nu. Og så kan vi godt tillade os at smide lidt flere, eller lade lidt flere mål gå ind i den anden ende, heldigvis. Men det er helt vanvittigt. Tredjepladsen med Frem Amager i første sæson med det nye setup. Det er lige på nippet til at være ubeskriveligt. Det bliver vel også en hel del nemmere af, at der er over 100 fremad fans, der tager turen til Hvidovre, Kæmpernes Arena. Vild opbakning hele kampen igennem. Jamen helt fantastisk. Altså det er jo som om, vi spiller på hjemmebane i dag. Altså man kan jo ikke mærke, at vi spiller i Kæmpernes Arena. Bortset fra, at der selvfølgelig har været endnu flere, hvis vi spiller på hjemmebane. Men altså fantastisk støtte, og de eneste, man kan høre på den her arena, det var fra Amagers fans. Så det var helt, helt fantastisk. Og kæmpe cadeau og tak til jer, der kom i dag. Nu sagde du det selv, det var ligesom at være på hjemmebane med den opbakning, man har i ryggen. Det var én finalekamp, der resterer 2 kampe nu. Nu kom vi endelig op på den her flotte tredjeplads. Silkeborg, søndag. 13:45, Sund Idrætspark. Hvor vigtigt er det, at folk de kommer på lægterne på søndag, Mads? Jamen, det betyder alverden. Så der er ingen undskyldninger på søndag. Så er jeg lige glad, om der er shoot detaljer og alt muligt andet pis og lortesport i fjernsynet. Man skal man bare ud på Sund Idrætspark, og så skal man skrige sine lunger ud. Og så skal vi nok sørge for ind på banen, at vi giver alt, hvad vi har, og kommer med en attitude, der siger, at vi vil vinde den kamp. Så det bliver skide sjovt. Så kom for helvede på stadion. 2 kampe tilbage, nu har vi tredjepladsen. Nu kan vi selv afgøre det, Mads. Tager vi den i mål nu? Vi gør i hvert fald alt, hvad vi kan.